sidste gymnast i anden gruppe. Det er Kolja fra Rumænien. Er på en delt anden plads i øjeblikket. Springserien med 2 saltobevægelser lige efter hinanden. Og det er utrolig mange træningsgentagelser gennem mange år, der skal til, før man kan indlære disse meget, meget vanskelige spring. Som jo egentlig logisk set hører hjemme i gårdøvelserne. Og hvordan lærer gymnasterne det? Ja, først så skal man øve sig på en lav bum helt nede over gulvet. Her var det igen en salto til landing på samlede ben. Og så skal det selvfølgelig være godt polstret rundt omkring den med skumgummi. Og hele tiden en træner til at overvåge. Den typiske træningssituation for en rumænsk gymnast, ja, det er, at hun har en træner sammen med en anden. Altså en voksen til at tage sig af 2-3 gymnaster 5-6 timer om dagen. Slutter med en lang springserie. 3, 2 flikflak, en salt.